acceleration. Den er så sygt hurtig, at I simpelthen ikke fatter det. Og den bremser. Altså også bare sådan så... Altså... Det virker lidt som om, der sidder en hel skoleklasse fra Hogwarts, eller måske i virkeligheden to dernede, med deres tryllestænger og tryller. Tryller vejgreb og tryller distribution af kræfter og tryller frem og tilbage. Det her, mine damer og herrer, det er Mercedes EQ, EQE, NG53. Det vil sige, at det her, det er Mercedes EQE, altså Mercedes næststørste elektriske sedan, som lige har været forbi AMG, som er Mercedes' tuningsafdeling, og fået nogle tweaks. Det betyder, at den har 625 hestekræfter, 950 newtonmeter, en topfart på 220 km i timen, og så er der dens party trick. Og før så vil jeg lige hernede på rattet slå den over i S+, det betyder Sport Plus, hold stille, brace, ikke for impact, men for acceleration. Den er så sygt hurtig, at I simpelthen ikke fatter det. Og den bremser. Altså også bare sådan så... Altså... Søger op mod rattet. Den her bil, den er for vild. 0-100, 3,5 sekunder. Og vi snakker om en bil på 2,5 tons. AMG, de har simpelthen... Wow, de orker sig. Jeg har jo testet Mercedes EQS AMG. Og den var hurtig, men også meget stor og meget tung, den her, og så de her sving. Hvordan den kravler rundt, uden overhovedet at føles. Det er så vildt, så effektiv og så intens den her bil er, når man tænker, hvor den stor og tung den er. Der er selvfølgelig flere hemmeligheder bag, vund ind i helvede, at Mercedes har fået en gigantisk EQE til at køre så godt her. Spørgsmålene tårner sig op. Og svarene er egentlig til rådighed, så lad os tage dem en for en. I forhold til fart. Jamen, med nok kræfter kan du få ting til at accelerere hurtigt, og den her har som sagt 625 hestekræfter, så det er jo ikke så svært. De kræfter har AMG fået ud af de to elmotorer, der sidder i den bil. De to elmotorer, der sidder i den her bil, de er ikke de samme elmotorer, som sidder i den almindelige EQE. Heller ikke de store udgaver af dem. Nej, det her det er nogen AMG har været ind over. Det vil sige, de er kraftigere, de reagerer hurtigere, og en af grundene er blandt andet, at akslerne er vandkølet, fordi at en af de ting, man lidt kæmper med elbiler, er varmestyring. Og her har AMG altså fuldstændig styr på varmestyring. Så du laver nogle elmotorer, som reagerer super hurtigt, og som er super kraftige, og så dermed gør din bil super hurtig. Så den del af det, det skulle jeg til at sige, det giver sig selv. Så er der bremserne. Ja, men de er store, og den kan også fås med keramiske bremser, hvilket betyder, at du kommer kørende 80 km i timen, står bremsen, og så holder du her, ikke? Det er altså... Det er rimelig effektivt. Det er fuldstændig ligesom, da du som barn hørte, at nu skulle du dække bord, og så skulle du væk, og det var dengang i start 80'erne, da jeg var barn, hvor man havde smækbukser på bagefter, og ens far eller mor bare tager fat bag smækbukserne, og så er man der igen, ikke? Vanvittig stopping power. Men en ting er, at du laver en bil, der kører absurd hurtigt fra 0 til 100, og en bil, der stopper absurd hurtigt. De ting har Tesla jo sådan set et eller andet sted allerede nailet. Men denne her bil, den føles overraskende let på tog. Fordi 2,5 tons køreklar vægt er jo sindssygt meget. Og da jeg testede EQS AMG, synes jeg, den virkede for tung, og synes jeg, den virkede lidt klodset. Den er også et par hundrede kilo tungere, og det gør det sådan set endnu værre. Men denne her bil, 160 gange i sekundet, har det elektroniske system styr på både forakslen og bagaksen, og hvor mange kræfter den sender hvorhen. Og det gør, at den har så meget styr på, hvad bilen gør, og hvordan med vejgrebet, hvilket bil er ved at dække, er ved at slæbe, osv., osv., at den bare har en sindssyg... Altså, det tekniske er det, I kan godt høre. Jeg forstår det måske i virkeligheden ikke, men det virker som om, det er, der sidder en hel klasse. Altså, igen, de her sving. Og du kan også accelerere, og den er bagstræks bias, når du kører den i Sport Plus-indstillingen. Så den vil gerne lige smide det på røven, men aldrig noget, der bliver skræmmende, og den kører igennem svingene, altså sygt
sygt hurtig. Det virker lidt som om, der sidder en hel skoleklasse fra Hogwarts, eller måske i virkeligheden to dernede, med deres tryllestænger og tryller. Tryller vejgreb og tryller distribution af kræfter og tryller frem og tilbage. Og de har alle sammen bestået deres troldmandskursus, både 1, 2 og 3. Fordi det virker. Det er mind-blowing så godt, denne her bil står fast. Men så kommer det spørgsmål, der altid kommer, er, ja, fedt nok, så har du lavet en elbil, der er hurtig. Og vi har snakket om, bare fordi elbiler er hurtige, er det ikke performancebiler. Her har du en elbil, som er hurtig, og som opfører sig som en performancebil. Du har jo købet noget falsk lyd. Ja, det lyder lidt som Star Wars, eller hvad hedder det? Det lyder lidt som Starship Enterprise, når det går i warp speed. Ready, dudes? Warp speed. Hey, og det kan man tage lidt slå fra, ved at stå den over i komfort, så lyder den bare af ingenting. Og er super komfortabel, som jo også er en af EQE'ens store styrker. Men spørgsmålet er så, okay, de har lavet en bil, som faktisk både er hurtig som en performancebil, og også kører som en performancebil, og den kan holde til at blive kørt som en performancebil. For en af de ting, blandt andet de vandkølede aksler, gør, at den kan holde til, at du bliver ved med at lave accelerationer, og bliver ved med at kunne vise ikke bare dine to bedste venner, men hele dit udvidede golfklub-slæng, hvor hurtig den er. Uden at den går i nødprogrammer eller ikke skal bede om det. Der er altså ret mange elbiler, som ikke kan holde til at blive smadret igennem igen og igen og igen og igen. Og det kan den her bil altså, fordi det er en bil, som AMG har været ind over, og AMG lader ikke sådan noget komme på vejen, uden at den kan blive kørt, som om du var en flugtbilist hele vejen indtil batteriet er tomt. Og der er det selvfølgelig, vi kommer ind på nogle af de ting, som er lidt mere tricky ved sådan her en elektrisk elbil. Ja, fordi det batteri, det bliver bare hurtigt tomt. Nu har jeg ligget og lavet video i 10 minutter, fordi hey, I skal ligesom med på rejsen og se, hvor sjovt det er, ikke? Den har nu brugt, den ligger på et forbrug. Jeg har kørt i 10 minutter. Jeg har kørt i 13 minutter. 10 km. Forbruget er på 62 kWh per 100 km. Altså tårnhøjt. Den her bil, den har en teoretisk rækkevidde på 523 km WLTP. I den virkelige verden, selvom jeg ikke kørte den som en idiot, så har jeg altså ikke på noget tidspunkt haft en realistisk rækkevidde på over 400 km. Ja, det er 6-7 grader udenfor. Men både fordi man kører den lidt frisk, og fordi de der motorer kræver så meget power og energi, så er det ikke en elbil til dem, der ligger og kører sindssygt langt. Det er en elbil, hvor det hele er gearet til, at du får din power og din performance og din pondus, og det er bilens raison d'être. Det er en AMG-modificeret Mercedes EQE, så det her det er altså ikke en AMG-model fra A til Z. Det er ligesom, hvis du køber en M-performance-bil hos hvad hedder det, Mercedes, eller hos BMW. Det er en bil, der er modificeret af AMG, men altså ikke en ren AMG-idol. Så vi er stadig til gode at få den første rendyrkede 100% AMG-udviklede elbil. Og den glæder vi os til. Men der er altså rimelig mange af de her vibes til den bil her, der peger i den helt, helt rigtige retning. En anden grund i øvrigt til, at den står så forbandet godt fast, det er, at den har fjernstyring. Det vil sige, ved høj hastighed, så bare drejer hjulene med på samme måde, så bilen nærmest virker som om der er længere akselafstand, og ved lav hastighed, så bare det lidt kontra. Og det betyder, fordi du har bagstyring med, det betyder igen, alle de der troldmandsbørn fra Hogwarts, der sidder nede og tryller, kører dynamisk magi ud i, de har flere strenge at spille på, og det kan du, altså du kan forbedre dit vejgreb ved, at baglen kan dreje en lille smule også. Alt sammen bare mindblowing. Men er det så en involverende performancebil? For det er jo den sidste ting med performancebiler. En ting er, de er hurtige. Det er de fleste elbiler. En ting er, at de er hurtige og kan holde til det og gribe rigtig godt, når det også når forsvindinger, og bilen også, vejen også drejer, og bilen skal dreje. Det gør den også. Der er den også lykkedes. Sidste trin, når man skal vurdere med performancebil, det er den så sjov? Er den så underholdende? Er den så innoverende? Og der må svaret være, ikke sådan voldsomt. Det er den stadigvæk lidt for stor og lidt for voldsom til. Det den kan er mind-blowing imponerende. Men det er ikke sådan en bil, hvor man virkelig tager en lang omvej hjem. Specielt ikke, fordi den æder strøm vanvittigt hurtigt. Så ja, det her det er en performancebil til den elektriske æra, og den gør rigtig mange ting godt. Og man kan virkelig mærke, at AMG er ved at have knækket nøden, og ved at vide, hvad skal der til, før vi kan lave den rigtige AMG. Men for den her bil er klar til at blive lanceret eventuelt på et tidspunkt som en ren AMG-model, så skal den simpelthen være mere involverende, så skal den være mere, kom nu, mere hundevalg, der gerne vil gå på tur, mere kom nu, lad vi skal vi ikke. Jeg mærker den ikke, fordi det hele er lidt elektrisk og lidt distanceret, og fordi det er alle troldmændene, der sidder og giver den fantastiske kørenskaber mere, end det er mig, der justerer. Den her bil er dybest set bilen, der redder din røv, hvis du
du føler hele tiden, at den sidder hele tiden og redder det, du laver. Og derfor så bliver det ikke på samme måde involverende, som hvis du selv føler, det er dig selv, der ligesom er over det. Jeg ved ikke, jeg håber, det giver mening. Men der er altså forskel på, om det er bilen, der er genial, eller om det er dig, der er genial. Den her bil, den er genial, og den er så genial, at selvom du er genial, er det svært at vise verden dig selv, eller omverdenen, at du er genial. Lad os lige kigge lidt på den. Design, det plejer jeg at starte med, men den her bil var bare sådan en bil, der ligesom fortjente at blive fyret af. Og så kan vi kigge på dens praktiske dyder ved siden af. Fordi Mercedes EQE er jo i min optik den mest komfortable, den mest lækre, den mest sådan, måske i virkeligheden mest fuldendte elbil på markedet. I AMG-udgaven her, der får du den der lange, lange rækkevidde, som du gør i den almindelige 350, hvor du kan nærmest køre 650 km på en opladning om sommeren. Der får du performance-delen med i stedet for. Men resten af bilen, den tager vi lige kigge på. Og lad os starte her, bag rattet, når nu jeg alligevel sidder her. Der har man super, super lækre materialer, for det er det, de kan. Og i AMG-udgaven her har de lige oppet den en tand røde kontrastsyninger for at give den performance look. De her sportsæder er rigtig fede. Så er der som sædvanlig pianolak, og så er der sædenstilling herovre, sådan er det masser af, hvad hedder det, børstet aluminium, trykfølsom pianolak, rattet, trykfølsom pianolak, men funktionelt fungerer det fint nok, det her med, at du bare ligesom swiper over her, hvad siger den. Og her vender vi lige tilbage til den forbrug. De sidste 2.500 km, den her bil har kørt, 51 timer, har den brugt 30,9 kWh. Og jeg må sige, når jeg har kørt, jeg har været nede omkring 28 på mange af mine ture, men 28 kWh er stadigvæk ret meget. Den almindelige EQE 350 med lige med 292 hestekræfter og baghjulstræk, den kører altså 16-17 kWh bruger den kun per 100 km. Så den her bil, den er vildt tørstig. Altså den bruger 40% mere energi på at køre en kilometer, end den almindelige gør. Så man skal virkelig ville det her performance. Ellers er der de store skærme her. Super lækkert her også. Super lækkert. Prøv lige at se en gigantisk skærm. Og hvor lækkert er det ikke lige at have det store overblik, når man kører. Man kan ordentligt se, hvor bunden har været uheldig med sin såning på markerne sidste gang, at satellitterne var indover. Ellers så har den jo alle de her ting. Og selvfølgelig, fordi det er en performance-udgave, så kan man se nogle af de her energiflows, og hvordan drivlinjen, og hvorhen motoren, altså hvilket motor, der driver, affjedringsindstilling, hvor meget power, du bruger. Og så. Det er sådan noget, det er det tech. Teknologi til, når du kører stærkt, eller når du kører den som performancebil, og det kan være meget sjovt at sidde og følge med i. Her kan man også se temperaturerne på de forskellige elmotorer og batteri og så videre. Meget, meget funky i virkeligheden. Og så har du også alle de sædvanlige ting inde på komforten. Du har noget sædehaløje, du har noget lys, du kan stille her. Hey, jeg vil godt have det sådan her. Sådan, når jeg kører hurtigt, så lyser den rød og aggressivt, og når jeg bremser, så lyser den grøn, fordi jeg lader. Altså det er, hvis du er til sådan noget her tech-halløj, så er du masser af ting. Og så herover er der også lige en skærm til passageren, hvis vedkommende gerne vil blande sig, hvad der foregår. Den vil ikke lige nu. Der skal nok sidde nogen herovre faktisk, før man kan tænde den her skærm. Og det er sådan en sikkerhedsfeature, så ikke jeg sidder og ser film, mens jeg kører bil. Og det er jo sådan set meget godt tænkt. Men altså en ekstra skærm herover til passageren, så det er nærmest et stort skærmunivers her. Det er ligesom man så børsmælderne i 90'erne og tænkte, wow, de har to skærme. Her der er simpelthen tre. God plads. Fungerer fint. Hernede har du genvejstaster til, hvis du skal vælge mellem, hvilket køreprogram du vil køre i. Sådan i komfort, sport, sport plus, komfort. Her er der til indstilling til bilerne. Her er der noget ladet dimmelemmer. Hvor er vi henne? Hvor varmt er batteriet? Hvad kan det? Parkeringskameraerne, som jo er fuldstændig insane. Og det er selvfølgelig klassisk Mercedes. Jeg vil gerne lige se, om der er nogle kantstener, der er nogle ting. Her kan den simpelthen vise alt, hvad der er rundt under bilen. Det er 3-3 wow og fungerer virkelig godt. Her, hvis du gerne vil sikre dig, at der er nogle funktioner, du selv kan, så er der sådan en pegefinger. Lås op. Den ligger selvfølgelig ikke, fordi min pegefinger ikke er indstillet til det. Kan man slukke sit infotainmentsystem, hvis man gerne vil køre langt og ikke have så meget lys. Stop for musikken, hvis man gerne vil det. Katastrofeblink. Og start-stop-knap. Hernede er der induktiv ladning. Ladestik. De her funky kopholder, som man gemmer væk, hvis ikke man skal bruge til at have nogle kopper stående, og sådan man stiller noget. Så låser den fast. Lad os prøve at se bagsædet. Resten af bilens praktiske dyder. Håndtagene.
de er meget fede. Lidt Star Wars-agtigt, men når man låser bilen op, så kommer de ud. Sætter man sig ind her. Og her er selvfølgelig de her rammeløse døre, som er lidt sporty og funky. Jeg kan meget godt lide, den har den i QE også. Her er der virkelig, virkelig god plads. Og igen, lækre, lækre, lækre materialer. Masser af lys, hvis du vælger den, som her med dobbelt panorama, soltag. Her, den støtter faktisk meget godt. Røven sidder rimelig langt nede. Det kan godt have været en lille smule længere, det sidder her. Der er til gengæld masser af knæplads, og selvom der ligger et batteri nede i bunden, så kommer benene ikke så højt op, at det gør noget. Der ligger selvfølgelig lige en USB-stik, fordi der var børn med at køre i går, og de skulle selvfølgelig have strøm til deres aggregater bag. Her, klimaanlæg til bagsæderne, og altså lækre materialer, udmærket plads, og egentlig også udmærket udsyn, når ikke den dukker. Bagagerummet. Ja, bagagerummet er egentlig okay stort, der er egentlig ok med plads, men det der tophængslede bagagerum, som er et klassisk sedan bagagerum, det betyder, at i EQS'en, der har du en hængsling oppe i toppen heroppe, og dermed kan hele klappen åbne. Her, hvis jeg skulle have min mountainbike ind bagi, eller på affaldsstationen eller noget andet, så ville det være, altså, det er ikke så anvendeligt, og det er lidt en old school løsning, må jeg nok sige. Men det har jeg kritiseret EQ1 for masser af gange før. Der er egentlig okay med plads, men adgangsforholdene er lidt pover. Og bilens fleksibilitet bliver selvfølgelig også lidt hæmmet af det. Men ellers så står den visuelt, kan man godt se, at du har en AMG. Den har kæmpe fælge. Den har nogle små detaljer, der afslører her foran på fronten også. Den lukkede sorte front, den lille AMG-logo. Du kan godt se, at det her det er en potent Mercedes, vi er med at gøre. Så er der dens visuelle dyder. Jeg må indrømme, at jeg aldrig nogensinde har været særlig stor fan af det her EQE-design. Det er tydeligvis dikteret af aerodynamik mere end af coolness. Og den her stumpnumsethed, altså der er sådan lidt, jeg ved, fransk bulldog skulle til at sige, at den er bare sådan lidt, der er noget med hækken, som jeg personligt ikke er videre begejstret for. Men det handler om, at måden, at bilen slipper vinden på, og effektivitet osv. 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 Den der spoiler er jo også et tell-sign på, at du har en stor AMG, med en stor AMG-udgave at gøre. Men det er alt sammen subjektivt design. Og hvis du synes, den er mega fed, den er mega lækker, ser rigtig, rigtig godt ud, så skal du bare se bort fra mine underlydige, skulle jeg til at sige, mine meninger om bilens design. Bottom line er, at den er hurtig, den er imponerende, den er potent, og den fungerer faktisk som performancebil. Den del af det er jeg sindssygt imponeret over. Men det koster rigtig, rigtig meget. Batteriet er på 90 kWh og 520 km WLTP og realistisk omkring 400 km på så stort batteri. Ikke overdrevet imponerende, vel? Men det er fordi, at alle kræfterne går til at lave en bil, der er hurtig. Så vælger du EQE'en i AMG-udgaven her, så er det fordi, du godt vil lide at køre hurtigt, godt kan lide at køre intenst, men ikke fordi du særlig tit ligger og kører til Jylland, fordi at hvis du ligger og kører mellem landsdelene, så vil du blive træt af, at den ikke er mere effektiv. Så historien er virkelig lidt den samme som på en Mercedes AMG med en V8-motor, at ja, den er hurtig, ja, den er potent, men ja, den er tørstig og skal bruge meget energi. Og det koster meget energi at flytte en klump metal og gummi og glas hurtigt fra A til B. Og det er lige meget, om den kører på benzin eller strøm. Så elbilerne er fuldstændig ligesom benzinbilerne. Når du er med en performancebil at gøre, så koster det bare sindssygt meget energi at flytte bilen. Men den er vanvittig effektiv. Og nu kan jeg nærmest ikke på mere at sige, og det kan jeg mestendels ikke, fordi jeg bare har lyst til at køre ud og fyre den af igen. Så lidt involveret den er det trods alt. En lille omvej kunne man måske godt finde på at tage den. Tusind tak, fordi I så med. Husk at følge Kuffert og Kørehandsker på her, hvis ikke du allerede har abonneret, så abonner for. Følg Kuffert og Kørehandsker på YouTube og på Instagram og på Facebook og på TikTok, for det skal være løgn. Og så tror jeg da bare lige, at jeg vil vende tilbage til min køretur.